Hey, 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 det er den dynamiske duo med DJ Cinemy og Mr. Dynamic. Ja, og velkommen til, folkens. Nu er det ved at være et stykke tid siden mig og Mr. Dynamic har lavet en podcast. Men det vigtigste er, at vi er tilbage nu. Ja, der har været nogle travle uger, så vi har ikke formået at kunne levere noget på den ugenlige basis. Men vi håber, at vi kan lægge noget mere ud noget ofte. Ja, lige præcis. Øhm, Og det er i hvert fald formålet fra vores side af, at vi prøver så vidt muligt inden for korte intervaller at give jer en podcast, som I kan lytte til. Men, ja, og så men i fortsæt hvert fald, endelig. ja, men i hvert fald i den tid, hvor vi har været væk, der er der i hvert fald nogle ting, der har præget hverdagen, kan man sige, eller på en anden vis har sådan været banebrydende. Og så her snakker jeg selvfølgelig om de her spillekonsoller, som er blevet trending, i forhold til den her Nintendo Swift, PS5, og så det her spil Among Us, som der er rigtig mange, der er begyndt at spille. Among Us er jo, vi ved jo selv begge to, at det er jo et mega fedt spil, vi spillede. Det er jo næsten ugenligt, kan man sige. Ja, og Og det er jo sjovest med venner, ikke? ja, lige præcis. Især med iblandt venner og familie, så er det i hvert fald et rigtig sjovt spil. Og man kan sige, at det bygger på konceptet omkring Mafia, som hvis nogen af jer har spillet før, hvor det Du skal omhandler, også lige forklare, hvad Mafia går ud på, bare sådan kort træk. ja, så Mafia omhandler, at man har et vist antal deltagere, som er med, hvoraf der så er en eller to mafia iblandt dem. Så det vil sige, hvis vi har eksempelvis 7 personer, og 2 af dem er mafia, så er de andre 5 civile. Og det går ud på, at de civile, hvis man skal tage den i Among Us analogi, så går det ud på, at de skal udføre nogle opgaver, hvoraf at det så til formål for mafierne, at de skal dræbe alle de civile, uden at blive opdaget. Og efter hvert dødstilfælde, eller efter der sker en hændelse eller en indkaldelse, så har man mulighed for at kunne diskutere med de andre deltagere omkring, hvorvidt man mener, en bestemt person er mafia eller ej. Og derved kan man så stemme på den person. Som så, hvis flertallet er for den person, så vil den person så blive i gåseøjne dræbt eller udladt af den runde. Og i sidste ende, så går det så ud på, for civilens side, at man får alle mafierne ud, og for mafierne så går det ud på at dræbe alle civile. Så på den måde er det er et meget sjovt spil, hvor man skal holde et pokerface, kan man sige. Og nogle Ja, gange så kan man skal være god til at i virkeligheden fortælle løgne og være overbevisende. Fordi at man kan jo også godt som civil blive kastet ud. ja, og det er jo lidt det, der er det, ja, det er det, man skal være lidt god og kreativ med, kan man sige, fordi hvis man beskriver nogle fake opgaver som mafia, og man beskriver dem rigtig godt, så får man lige pludselig mistanken over på nogle af de civile. Og det er jo lidt kunsten ved spillet, at man skal sådan leve sig ind i det og sådan spille med på ideen, kan man sige. Helt enig. Så det er i hvert fald, vi formoder, at de fleste af vores lyttere nok har i hvert fald hørt om det, eller nogle af dem har endda prøvet det, men vi vil i hvert fald opfordre til, at man lige kan prøve det med nogle venner og bekendte, fordi det er et meget sjovt spil. Man behøver jo netop ikke at spille det i, altså det er vigtigt point til, at man kan jo spille det online med alle mulige ukendte mennesker, men man kan også spille det lokalt, hvor man fysisk er til stede, så må man jo ikke snakke under hele spillet, indtil spillet er slut. Eller som sagt, når der er de her små diskussioner. Så spøgelser må jo selvfølgelig ikke snakke, når de er døde, indtil spillet er færdigt. Ja, Det er klart noget, man kan anbefale til en fredag sådan aften, hvis man er sammen med familien eller vennerne. lige præcis, og man kan sige, at det at spille lokalt iblandt folk, man kender, er i hvert fald subjektivt fra min side meget mere humoristisk og sjovt, end hvis man spiller online. Jeg ved ikke, om Mr. Dynamic, hvad dine erfaringer er med det? Ja, jeg er meget enig i din, i din sag. Jeg synes også, at det er mere hyggeligt at spille det sammen med nogen, man kender.
Ja, og man kan sige, at Among Us har selvfølgelig været et spil, der har været tilgængeligt på flere forskellige formater. Man kan både spille det på computeren, såvel som telefonen og tablets. Men hvis vi er i den her platform eller sådan konsolverden, så kan man så sige, at det banebrydende har jo været den her PlayStation 5, som også er kommet på, hvor der har været mange folk, der har været i kø online, og den er blevet udsolgt inden for ganske få minutter, så der har været en stor efterspørgsel efter PS5. Og jeg vil Ja, gerne... og den er ikke engang kommet ud endnu. Ja, og den er ikke engang kommet ud endnu. Så ja, mit spørgsmål til dig, Mr. Dynamic, det er sådan, hvordan vil du beskrive den her hype, der har været omkring PS5, og føler du, at det giver mening, at der er så meget hype omkring den her nye konsol, og generelt bare dine tanker omkring det? Ja, altså det er jo, jeg må sige, det er jo 7 år siden den PS4 udkom, så der er jo sket meget på næsten et årti i forhold til sådan en spilgeneration, og jeg tror, der er mange, der glæder sig til at se, hvad man kan gøre med, altså sådan, hvor langt spilteknologien er kommet, og især med grafik og sådan noget, det bliver interessant at se også, hvordan flowet generelt kommer til at være, at det bare kører smoothly og virker så realistisk som overhovedet muligt. Jeg har også hørt det der med, at altså, den her next gen, den kører på SSD kontra HDD dengang, hvilket gjorde, at den var noget langsommere i forhold til dens harddisk. Så nu med det her SSD er jo nærmest lidt ligesom en bærbar eller stationær-agtig. Ja. Så det bliver virkelig interessant, og også at den kan supporte op til 8K. Det er jo helt sindssygt at tænke over. Ja, helt enig, og man kan sige, at generelt bare brugeroplevelsen har jeg også fået et next level, vil jeg mene, i forhold til PS5. Så det er også det, at man kan jo sige noget, der virkelig tror jeg, i øjenfaldene, det må jo være, at GTA 5 har jo nærmest levet, eller det har levet 3 spilgenerationer. Den var der til PS3, til PS4, og nu udkommer den også til PS5. Og det siger jo også i virkeligheden, at når man har et spil som GTA, så er det lige meget, om man spiller på PC eller Xbox One. Hvis GTA for en stund lavede GTA 5 exclusive til PS5, så ville folk udelukkende købe en PS5 for at kunne spille GTA. Ja. Så det siger jo også noget omkring, at populariteten omkring den her PlayStation-konsol, så de spil, der udkommer, de hænger sådan rimelig godt sammen. Ja, lige præcis. Så jeg føler også, at vi er i en fase, hvor man bare, de her spil og konsoller er meget omtalt. Altså, det næste, man kunne tale om, kunne jo være den her Nintendo Swift, som der også er mange, der har, gjort sig brug af og snakke omkring. Og det, jeg hører fra de fleste, i hvert fald subjektivt, det er, at man får den her gamle Wii-fornemmelse med Mario Kart, og sådan nogle spil, der minder omkring det, hvor man har den her multiplayer-funktionalitet med sine venner og familie, hvor man netop har det her joystick i hånden, eller man kan være samlet om det. Og jeg kan i hvert fald huske tilbage på, at da Wii var trending, eller hvor Wii var nyt, så var det også bare mega fancy med de her spil som Mario Kart og sådan noget, som bare gjorde, at man i hvert fald havde lyst til at prøve det, og det var noget nyt i forhold til de traditionelle konsoller, der har været hævet til. Helt enig. Altså det er jo utroligt sjovt, hvad man kan få ud af sådan nogle spilkonsoller. Man kan flere timer kan gå på at spille med alene eller med sine venner. Ja. Og det er jo også det lidt, der er det farlige ved det, kan man sige, ikke? Det er sådan en tidsforbruger, kan man sige. Så, ja, det er en stor tidsforbruger. Ja, og det er så igen også med, hvordan man, hvad man har på sine tallerkener, og hvad man skal i hverdagen, så skal man jo selvfølgelig tilrettelægge det efter, hvor lang tid man bruger på sine spillekonsoller, eller hvor meget man generelt bare bruger på spil. Ja, det er jo lidt ligesom med alt andet, det er sådan alt med måde. Ja, det er en meget fin måde at sige det på. Så. Og man kan sige, alt med måde, så kan man jo snakke omkring, at der er selvfølgelig nogle ting, vi som mennesker altid kan forbedre.
Udover selvfølgelig, at man skal kontrollere og have tingene sådan i begrænset omfang. Men nogle ting, som vi ikke rigtig kan kontrollere, hvis vi ikke handler konsekvent, det er jo for eksempel sådan noget som klimaforandringer og generelt bare det her med, at vi skal redde planeten og ja, stoppe for de her ting og bare tænke det her grøn energi. Og der kan man så sige, at ja, netop for at redde planeten, så kan man jo gøre nogle tiltag, som for eksempel at formindske plastikforbrug og generelt bare stoppe madspild. Og jeg ved i hvert fald, at McDonald's, hvis de ikke allerede har gjort det, de vil have udskiftet deres plastiksugerør med et pap- eller papirsugerør, tror jeg det var. Som er en måde for dem på, at for at hjælpe miljøet at opnå det her grøn energimål. Og hvis man tænker på det, så altså, det er jo et problem, som vi har i hverdagen, men så sådan implicit og eksplicit kommer frem og tilbage, kan man sige. Men det er jo noget, vi bliver nødt til at forholde os til. Helt klart, absolut. Det er lidt ligesom den dokumentar, som David Attenborough har lavet, omkring at altså, der foregår jo en 3. verdenskrig i øjeblikket. Det er jo bare ikke mellem mennesker, det er mere mennesket og naturen. Ja. Og man kan jo sige sådan, at altså hvis den her krig, den ender jo kun i virkeligheden med at skade os mennesker. Fordi uden naturen, så kan mennesker ikke leve. Og på samme måde altså naturen er jo, vi har jo set det flere tilfælde, hvor naturen overvinder mennesket. Altså bare eksempel det der med Chernobyl, der skete i 86, hvor at atomkraftværket det sprang i luften. Og så hvis man kigger på det nu, der er hele den der by bare blevet til altså naturområde. Skoven har bare taget over. Men mennesker kan ikke bo der. Så der kan man jo sige igen, at det er derfor, det er vigtigt, at vi mennesker, vi skal vedligeholde vores natur og tage os af den, så vi selv kan overleve, eller sådan sikre vores eksistens, kan man sige. Det er fordi, det er jo i virkeligheden, altså det er jo der, vi taler om, at det handler om menneskets overlevelse. Ja, helt klart, og det får man jo også bare til at tænke på sådan noget som madspild. Er jo også, altså vi har jo steder i verden, hvor bare det er mad, det er svært at få en gang om dagen. Og så har vi andre steder i verden, hvor at madspild er en del af hverdagen, altså hvor der lige ryger noget ind, noget af det mad, man har lavet, der ryger ud i skraldespanden, hedder det. Så på den måde kan man sige, at såvel som at vi skal beskytte naturen og sådan noget, så de ressourcer og de ting, som naturen giver til os i form af mad og energi og forsørgning, det skal vi også benytte i et begrænset omfang, så alle har lov til det, og alle kan få. Og selvfølgelig ikke tage for meget, for så ender det netop i, at vi har madspild eller lignende spild af nogle af de ressourcer, som naturen tilbyder os. Det kunne ikke siges mere flot, mere bedre, kan man sige. Ja. Men det er egentlig altså, hvordan, eller hvis jeg må spørge DJ Senemir, hvordan tror du sådan, folk kommer til at forholde sig med omkring det her med grøn energi om 10 år? Sådan, tror du, vi stadig kommer til at være ved det her stadie, vi er i nu, hvor folk sådan, måske sådan 25% bekymrer sig om det, og 75% er sådan lidt ligeglade omkring det? Altså, jeg har i hvert fald en forhåbning og en optimisme i mig, der siger, at om 10 år fra nu, så står vi i hvert fald bedre, end vi står i dag. Mest fordi jeg føler, at hvis man bare kigger 10 år tilbage, så var der selvfølgelig omtale omkring de her klimaændringer og grøn energi, men hvor meget det har steget igennem de seneste 10 år med information og formidlinger og bare sådan generelt artikler og bøger, der er blevet skrevet omkring de her emner. Det gør jo, at man kan sætte sig ind i det på mange forskellige perspektiver. Og generelt bare have en anden forståelse, end man vil have, hvis man kun havde én kilde. Og jeg tror kun, det er noget, der kommer til at stige i omfang. Så omkring 10 år fra nu, så har jeg i hvert fald en forhåbning om, at vi står bedre, end vi gør i dag. Men selvfølgelig selv om 10 år fra nu, så tror jeg stadig, der er lang vej, til vi når det endelige mål.
Det er jo med alting, sådan, det sker jo ikke over en nat. Nej, lige præcis. Så, men det vigtigste er nogle gange bare at tage det første skridt. Så Og bevare håbet om, at fremtiden ser lys ud. ja, lige præcis. Apropos fremtid, så er det jo mange sådan, der mennesker, eller sådan generelt også selv, hvor man kan være sådan lidt nervøs og usikker på, hvordan fremtiden ser ud, hvordan ens liv kommer til at se ud. Man er jo usikker på, om man har truffet de rigtige valg, eller kommer til at træffe de rigtige valg. Hvad synes du omkring alt det her med unge, der generelt er sådan usikre omkring deres fremtid? Ja, og jeg vil sige, at det er et meget godt emne at tage op som det første, men generelt det, der omhandler fremtiden, og den her fornemmelse for, hvad kommer der til at ske i fremtiden, og den indsats, man gør, og generelt de valg, man træffer lige nu og her, om de så er med til at give en god fremtid, eller en dårlig fremtid. Altså, det der er med livet, kan man sige generelt, det er jo, at man aldrig ved, hvilken drejning, der kommer til at ske, og det kan være her og nu, og det kan være i morgen, det kan være 10 dage fra nu, altså man har ingen idé omkring, hvad der kommer til at foregå. Så jeg synes altid, når man skal træffe nogle afgørelser med ens selv, så skal man altid tænke på, hvad er det, man føler her og nu, og kan man se noget fremtid i det for sig selv, for det er det vigtigste i sidste ende. Fordi hvis man gør det på bekostning af, med al respekt, folk rundt omkring sig, altså så har man jo truffet valget på deres bekostning, og ikke på en selv. Så det er i hvert fald noget vigtigt, at man i hvert fald skal træffe den for en selv, om man føler, at det er det rigtige i det øjeblik. At det så viser sig i fremtiden at være noget andet, eller det ikke kom ud, som man havde tænkt det, det kunne man selvfølgelig aldrig have vidst. Så det var også en del af det her, hvad skal man sige, generelt bare leve livet, at der er så mange ting, vi ikke ved, men det kommer bare med tiden. Og ud fra de valg, vi laver, så bliver det selvfølgelig enten det ene eller det andet. Men hvis man gør en indsats i det, man sidder med, og man gør en indsats for de valg, man træffer, altså så har man også gjort det, der skal til for en side af. Og så kan man ikke rigtig, altså hvis så at universet eller naturen mener nogle andre ting senere i fremtiden, jamen så er der også en tanke bag med det. Altså der abstrakt set, så er der jo altid en tanke bag med alting. Det er bare om at forstå den tanke, kan man sige. Ja, det er så også rigtigt. Og så er det også vigtigt, at man accepterer, hvem man er. Og at man er stolt af ens identitet, stolt af det, man tror på, og de værdier, man har. Og det hænger også sammen med det her med ens fremtid, at ting sker nogle gange, fordi det er meningen, det skal ske på den måde. Og som du også siger, det er ikke altid, at man forstår, hvorfor tingene sker på den måde. Men man skal bare acceptere, at sådan er det, og at man nok skal komme i mål med det, man drømmer om. Ja, lige præcis. Og nogle gange er det også bare vigtigt at tænke, at man er ikke den eneste i den her situation. Altså, utallige mennesker har været i den samme situation, som man er i, altså i forhold til med afgørelser, om det så er uddannelse, arbejde, eller generelt bare, om det kan være nogle ting, for eksempel hvis man ønsker at købe et hus, eller købe en bil. Altså alting, der kræver en afgørelse, danner noget tvivl hos mennesket, og det kan man så sige, den tvivl er man jo ikke alene om. Der er mange andre mennesker i det samme stadie, der vil have den samme tvivl. Og det kan også nogle gange... Jamen, det hjælper også nogle gange med tanken om, at man sådan, at så kan man også selv komme igennem det, som kan virke lidt motiverende for en selv. Absolut enig. Ja, også det som du siger, det er godt hele tiden at huske på, at der er andre, der har det værre end en. Eller ikke nødvendigvis godt, men det er mere sådan, det er vigtigt at huske på, at det man går igennem, lige meget hvor hårdt det er, så er der nogen, der har det værre end dig.
for eksempel folk, der lever i en verden af krig, eller lever i en verden i hungersnød. Altså, der er altid nogen, der har det meget værre end det, du har. Og for eksempel, du siger for eksempel, at man gerne vil købe et nyt hus. Det hus, man har, det er der nogen, der drømmer om. Lige præcis. Og det liv, man har, det er der nogen, der drømmer om at få. Og den uddannelse, du har, der er ikke nogen, der har muligheden for at få den uddannelse. De vil gøre alt for at få den uddannelse. Så det er også meget vigtigt, at for at man kan sådan være stolt af sig selv, skal man, eller også kunne sådan elske sig selv, er det vigtigt, at man forstår de belønninger, eller sådan man kan sige, de ting, man har fået i livet, altså det, man skal værdsætte det, man har fået, og værdsætte det, man har i livet, og den familie, man har, og den person, man er. Det er vigtigt, fordi på den måde, så kan man også, så lærer man at elske sig selv, og man lærer samtidig også at have sympati for andre mennesker. Lige præcis, og det kunne ikke formuleres og udtrykkes bedre, end hvad du har gjort det, Mr. Dynamic. Så jeg vil også sige, at det vigtigste er, at man skal være taknemmelig for det, man også har, fordi ligesom du selv siger, der er personer i den her verden, som vil drømme om den position, man eller vi sidder i. Og så skal man skal være taknemmelig for det, man har, og ja, i sidste ende, så bare lige tage en pause for alt det, der foregår i hverdagen, hvis der sker mange ting, og så lige sådan give sig selv et øjeblik, hvor man tænker, jeg er faktisk taknemmelig for det her, og jeg er meget glad for, hvordan det er nu. Fordi altså, såvel som livet kan give positive drejninger, så kan det også ske negative drejninger. Så det handler hele tiden om at appreciate det, man har, eller ja, være glad for det, man har. Ja. Og det er også omkring det, at der er jo, altså, ligesom det du siger, der man møder jo en masse sådan forhindringer i ens liv, altså, som man er nødt til at overkomme, og igen, hvis man vender det her tilbage til det med håb, ikke? At man skal have håbet om, at de forhindringer og de bump, der er på vejen, dem kan man godt overkomme. Fordi man er stærk nok til at gøre det, og den person man er, det, altså man har en vigtighed i sin verden, og de evner man har, det har betydning for nogen i verden, så man skal ikke bare lade det gå til spil, man skal virkelig sådan gå efter det man gerne vil have, og sige at det man kan bidrage med i verden, det kommer til at gavne nogle mennesker. Ja. Og med de ord, så tror jeg, at vi er nået til vejens ende for den her podcast. Og en ændring, som der sker i fremtiden, som mig og Mr. Dynamic har talt omkring, er, at vi går fra det her dagens os til det her dybe emne, kan man sige. Og det er den sidste del af den her samtale, eller som mig og Mr. Dynamic snakker omkring. Det vil omhandle et emne, som er dels relevant for os, men som også for jer, og den tid, vi lever i. Og den mener vi selv at give en større indsigt i omkring, hvad I kan anvende i jeres liv, og generelt bare lære fra, eller høre vores historie omkring, eller vores perspektiver omkring de her emner. Så det kommer til at være en ændring i fremtiden. Og som altid, så tak fordi I lyttede med. Og hvis der er nogle ting, I gerne vil påpege eller nævne, så er der altid kommentarfeltet, hvor I kan skrive det ved. Og ellers så ses vi næste gang. Tak fordi I lyttede med.